Hej og velkommen. Gå ind på spreadshirt.dk og køb fed merchandise og gå ind i mine andre sociale medier. Inde på Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, TikTok. Join i min Discord server og vær med i mange aktiviteter. Og vær med i mine videoer, når vi laver multiplayer. Til vi ses igen. Hej hej! Velkommen herinde på Wicked Mantis, og her har vi Wicked Mantis Crew, Ria. Ja, nemlig, det er mig. Ja, det er dig, ja. Det vil jeg gerne præsentere mig. Ja. Jeg deler med Wicked Mantis Crew. Ja, det er du. Og du har været en god supporter i min kanal. I mange år i hvert fald. I mange år. Som Power Rangers hjælper, ja. Som kameramand. Kameramand og producer. Ja, producer, ja. Og du har været med i gameplay. Jeg har også været med til at redigere. Ja, det har du. I video også, ja. Det er rigtigt. Det er helt fantastisk. Det er det. Og i den her video, så skal vi faktisk give dig en lille gave, en gratis gave, fordi du var en af de 10 heldige hurtige til at skrive. Det er helt rigtigt. Med t-shirt. Jeg var lynende hurtig til det. Ja, og jeg har været lidt langsom over at give jer den, men nu har du fået den. Ja, byt med det, jeg overlever. Ja. Så jeg har et brev til dig, ja. Og der står til Ria. Til Ria fra Wicked Mantis. Ja. Tusind tak for det. Så kan du åbne og se, hvad der er. Jeg skal gøre mit bedste, efter bedste evne. Så kan I se min autentiske reaktion, ja. Her, når jeg gør det. Ja. Jeg var lige ved at miste det. Så prøver jeg bare lige her. Okay. Skal du læse, hvad der står? Det gør jeg. Og den ser sådan her ud, så jeg kan lige spørge mig. Hej Riyad Bajic. Så kom din t-shirt endelig. Du er min trofaste hjælper på min YouTube-kanal og en kammerat, som man altid har det sjovt med. Jeg glæder mig til at give denne her som en symbol på venskab og del af mit crew. Tusind tak for det. Ja, det tusind tak for det. Ja. Det sætter jeg pris på. Ja. Og så har jeg den her til dig. Og mange tak igen. Det var så lidt. Ja. Jeg bliver helt forkælet i dag. Ja. Synes jeg. Hvor er det fedt. Ja. Så får man jo sådan en kiste med til. Det kan jeg lige vise jer her i kameraet, så I kan se. Ja. Det var det. Som du kan faktisk se på ham der. Ja, nemlig. Bare for at det er faktisk rigtigt. Ja. Godt tænkt. Ja. Værsgo, den får du igen. Ja. Og så kan jeg lige vise den her t-shirt, jeg har fået af selveste her Wicked Mantis. Så kan I se den her i baggrunden. Forsiden, ja. Yes. Og så bagsiden. Der står Wicked Mantis Crew. Ja. Så fedt. Den er så fucking fed. Og du har ventet længe på den. Jeg har ventet den i evighed. Ja, du har. Ja, altså. Du har fornøjet sådan, det gælder. Ja, det er det. Endelig. Ja. Men det er på grund af flytning og alt det, så skulle jeg... Ja. Og pas det jo. Jo, men jeg kan lige prøve den faktisk. Ja, du kan så. Over mit egen t-shirt. Ja. Med Chicago Bulls. Ja. Så det tænker jeg, vil lige prøve den nu. Ja, den ser ud til, at den passer, for at være ærlig. Ja. Det gør den sgu. Den beholder jeg sgu, den her. Ja, det var godt. Ja, sådan. Sådan. Og ved du hvad? Ja. Den klæder dig super godt. Det gør den altså. Det er rigtig godt. Super. Ja. You son of a bitch. Og ved du hvad? Sådan der. Ja, nemlig. Det er sådan der, du er ja. Så er det hele holdet. Ja, du er så. Ja. Og jeg har også faktisk også bestilt en anden ting til mig selv. Ja, hvad er det? Jeg blev lidt nusundelig over jeres, så jeg bestilte en main til som jeres. Ja. Ja. Den er lidt anderledes. Okay. Der er faktisk symboler på, når jeg gør det der shoe. Bum. Nå, det er der. Der er effekter på. Ej, hvor fedt. Og så er der faktisk et logo, det samme som det her. Ja. Bare større om på ryggen. Så er Wicked Mantis Crew. Ja. Det er lidt anderledes. Ja, det er lidt anderledes i forhold til en. Ja. For det er en gammel design. Ja. Ja. Så den er jeg rigtig glad for. Det er jeg glad for at høre. Altså, det tusind tak. Det var så lidt. Så hvem er så den næste, vi skal kigge på? Jeg kan ikke engang huske det. Nej. Men listen er i hvert fald lang. Der er mange 8 tilbage. Er det ikke 8? Jo. Min nevø har fået den, og så er det dig. Jeg er næste efter, ja. Så mangler jeg faktisk Linda. Det er rigtigt. Eller? Vodkapinen. Vodkapinen, som jeg kalder en. Og hvad mere? Jamen, der er så mange, jeg kan snart ikke tælle med.
Så vidt jeg husker, så har Omega i hvert fald ikke henvendt sig. Nej, ikke Omega. Jeg synes godt, du kunne unde ham egentlig. Jeg tror, Jims verden har. Ja, han har. Ja, han har. Han har bestilt, jo. Min er nok i nogen af min størrelse, hvis jeg ikke tager Lars ekstra large. Det ligger der omkring. Jeg kan godt unde Omega smule for at være ærlig. Jeg ved godt, han ikke har hurtigt bagtrækker, men jeg synes godt, vi kunne lave en med ham på et tidspunkt. Ja. Fordi han har også sagt, at han vil hjælpe dig, så synes jeg også, at han fortjener en t-shirt i fremtiden. Ja, det er så min del af mening, men der er så forskellige igen. Ja, det er det. Det. Og jeg glæder mig til jer, der har de 8 tilbage, som også skal have jeres t-shirt. Mm-hmm. At I kommer hjem til mig, og I får jeres t-shirt. Vi laver måske nogle film, ligesom jeg gør med Riyad. Præstationsvideo. Ja, hvis I ikke er vilde med at være med i videoer og sådan ting, så kan jeg bare også udnævne jer, og så skal jeg bare, jeg ved ikke, hvordan man sender og sådan noget, men I er velkommen hjem til mig og få jeres t-shirt personligt af mig. T-shirt, ja. Og så tage nogle billeder og filme måske, så I kommer med på min kanal. Ja. Så det var hyggeligt at have dig med. Og hvis I undrer jer, hvad der bevæger sig bare mig, så er det Balder, der lige leger med nogle ting. Nå, det er rigtigt, det er Balder. Balder, ja. Hvis han lige skulle undre over, hvad der sker. Ja, han er lige med i vores... Han er lige med som publikum. Han er lige med som publikum på sidelinjen. Ja, han er her. Han er kameraet. Ja, det er han. Giver vel i kameraet. Ja, det er han. Så... Han er så nuttet. Ja, han er. Nå. Det er så derfor, jeg elsker katte. Ja. Så I må have det godt, og tak fordi I så den her video. Yes. Og det var fedt at have dig med. Yes. Som altid. Ja, men altid. Fornøjelse er på min side, som jeg siger. Og glæder mig til at arbejde videre med nogle film. Det kan du tro, jeg også gør. Og nogle spil, vi skal igennem. Ja. Så måske mere Subnautica og... Ja. Hvad var det med? Du er... Ja, Elite. Oh, nej. Ja, og Luke Skywalker sagaen. Ja. Med Lego skal vi også lære. Mm. Og så videre, Ja. Det kommer løbende. Ja, det gør det. I fremtiden. Og nu skal Balder ikke vælge kameraet. Åh, Balder. Han er lidt for glad for at være kameramand. Ja. Nå, skal vi lige nu til der aftroen, eller hvad? Ja. Syn, eller hvad? Ja, det kan vi også nu. Skal vi gøre det? Kan du huske det? Jeg kan godt huske det. Kan du? Okay. Jeg skulle lige have det der. Okay. Ja, er klar? Ja. Der var den! Det lykkedes! Sådan! Det var spot on, den der. Vi ses næste video. Hey. Ja.